Jeg har valgt at donere mit tøj til Frelsers Hær, og det er noget tøj, som jeg har haft liggende i flere måneder. Også noget af det flere år. Og det står fyldt ikke derhjemme, og min kone siger, at jeg skal komme af med det. Så nu ryger det i dag. Ja, jeg vælger jo at donere tøjet, fordi det er jo noget, der hedder genbrug, ikke? Som er en rigtig god politik, vi har i Danmark. Jeg har spurgt min søn, om han vil have noget af mit tøj, men den er ikke rigtig gået hjem. Så det har vi opgivet. Så jeg donerer det også, fordi at det er en god ting, at man kan hjælpe andre, der måske ikke har. Hvis du nu havde en nem mulighed for at følge tøjet, og du så fik en eller anden form for billede, hvor du kunne se et barn nede i Afrika stå med din skjorte, ville det ikke være noget, du synes, det ville være sjovt? Det synes jeg ville være en rigtig god idé. Hvis man kunne se, at det havde en mening med, og det er kommet i gode hænder, så ville det være en rigtig god idé. Ikke? Man ser et barn eller en voksen, det er min trøje. Ja, det ville rigtig godt. Jamen altså, så havde man jo den der lille følelse af, at de ting, man har selv brugt, dem er der andre, der kan bruge.